Hele livet er poesi. I sorg, glæde, gråd og smil, i stort og småt. Og det er digterens opgave at gøre dette klart for alle, så de kan se og forstå det. Andreas Weitzel. Sommerne ved Vesterhavet findes ikke mere, men havet og den høje himmel ligger der stadig, der ved verdens ende af vejen mod vest, som jeg har fulgt så mange gange. Som en trækfugl, der altid vender tilbage. Sommeren ved havet. Endelig var det ferie. Nu begyndte det egentlige liv med dage uden ende. Summen af insekter i lyngen. Lærker højt oppe i det blå, som i et pludseligt dyk var forsvundet ned på heden. Regndagene trummede på taget, mens vi lå i køjerne og læste. Vi elskede at løbe i bare ben langs stranden, og lyden fra havet fulgte os overalt, selv i søvne. Huset lå med ryggen mod vestenvinden, vendt mod fjorden. Om vinteren drømte vi om det, og vi vendte tilbage sommer efter sommer i 5 generationer. Og billederne var en del af husets mange fortællinger om de mennesker, der havde været der før os. De var en del af sommeren, vinden, havet og vores liv. Men deres historier kendte vi ikke altid. Fotografen til billederne hedder Andreas Beiter, min ukendte oldefar. Ukendt for mig, for vi levede jo ikke på samme tid. Jeg elskede hans billeder, men hvem var han selv? Jeg begyndte at lede efter fortællingen om hans liv for 100 år siden. Som i et spejl kaster den et billede tilbage på min egen tid. Her er hans historie. Andreas Beiter blev født i Sønderjylland i 1851 og døde i Ringkøbing i 1935. Faren var tysk indvandrer og slagtermester. Forældrene mødte hinanden i brødremenigheden i Christiansfeld. Deres søn Andreas skrev digte og fortællinger hele sit liv. Han fik udgivet 4 bøger, blev ikke særlig kendt og kunne ikke leve af det, men drømmen opgav han aldrig. Hans ven Mylius Eriksen, forfatter, journalist og senere også Nordpolsfarer, skrev om ham i 1901. Andreas Beiter, ved skæbnens tidlige ugunst fotograf, ved skæbnens senere velvilje redaktør, rosværdig i begge egenskaber, men som forfatter mit hjerte nærmest. Han er levende med i alle åndelige strømninger, fuld af varme, en kunstner i hjertet og sært isoleret som borger i Ringkøbing. Andreas Beiter, der var uddannet bogbinder og havde en boghandel i Tarm, åbnede et fotoatelier i 1882 og blev også redaktør for en lokalavis. Han var nu blevet gift med Kirstine og kunne ikke leve af poesi og litteratur alene. I 1883 flyttede han fotoforretningen og familien til Ringkøbing og fik samtidig udgivet sin første digtsamling, vers og prosa, der var påvirket af tysk romantik.
Mit yndlingsbillede er et af min oldefars første billeder af sin unge kone og deres barn, Christiane, og vi ser på hinanden hen over 100 år. Barnet er min kommende mormor, står lidt for skræmt og knuger kurven i koncentration, og min smukke oldemor skygger med hånden for solens lys og gengælder mit blik med en uudgrundelig melankoli, som måske er min egen. Det var en tid fuld af socialt opbrud og uro, men også individuelle muligheder. Kampen mellem højre og venstre endte med et systemskifte i 1901, og godsejervældet blev endelig brudt. Andreas Beider blev redaktør af Ringkøbing Avis i en årrække, sled med fotograferingen, for den lille familie forøgedes efterhånden, og skrev sine fortællinger og fandt nu meget af sit stof i det lokale miljø og dets hverdag. Først i 1904 kom hans næste udgivelse, En Vesterhavssaga og andre fortællinger. Han skrev fuld af optimisme til sin ældste datter, Christiane, der nu var flyttet hjemmefra. Ringkøbing, 6. juli 1904. Kære Christiane, det er jo en god idé af dig at tage en tur til København, da Jens ikke kommer her i ferien. Hils ham, og hils Gartner Smits, men gå ikke ene hjem af Peter Bangsen. Anna er hjemme, forkølet i det dejlige sommervejr ved havet. Det er sandt. Min bog, den tager du jo med til København, for at Jens og Hans kan se den. Her i byen har bogen gjort storartet lykke. Den har i løbet af få dage skaffet mig en anseelse, som 20 års utrætteligt slid som fotograf ikke har kunnet indbringe mig. Nu kommer anmeldelserne, og jeg kan måske ligesom Byron en skønne dag vågne op og finde, at jeg er berømt. Der er jo nok forskel på berømmelsen. Det manglede da også bare, at der ikke skulle være det. Der var han 53 år. I 1909 og 1910 kom to bøger mere med fortællinger. Fra en vold, en række lokale fortællinger på dialekt, og Land og By, en række noveller. Men de næste 15 år blev stadig vanskeligere i Ringkøbing. Der var økonomisk stagnation, verdenskrig ude i Europa, og ingen penge mellem folk. Og fotoforretningen gik til sidst næsten helt i stå. Som 71-årig i 1922 skriver han resigneret til Jeppe Aakjær, som han kendte fra de yngre år. 11. juni 1922. Kære Jeppe Aakjær. Der er meget, jeg kunne have lyst til at fortælle dem, da de så kraftigt opfordrer til at rejse. Naturligvis ville også jeg gerne til udlandet. Navnlig til Goethes og Heines Tyskland. Men jeg kan jo ikke komme der. Endog blot en rejse til København har jeg ikke råd til. Min ikke synderlig store forretning er nu i nedgangstiden blevet reduceret til næsten ingenting. Jeg havde i de første 3 måneder af året ingenting at bestille, og så fik jeg ro til at skrive nogle fortællinger. Men da jeg var færdig med dem, havde jeg opbrugt mit stof og mine typer, og så kunne jeg ikke være med i deres almanaks konkurrence. Det er der vel også nok om. Med venlig hilsen, deres Andreas Beider. Redningen bliver oversættelser, som han begynder på, da han er 73 år. Livsmodet stiger igen. 16. august 1924. Kære Christiane, det er så dejligt, at vi har jer og børnebørnene. Det er i det hele taget dejligt at leve. Simply to be, to live, to breathe, is purest ecstasy. Jeg glæder mig sådan over livet. Jeg er glad ved at se mennesker, ved at færdes imellem dem, at se livet pulsere friskt og stærkt. Det kunne synes at være en underlig mening, Kålund havde, da han skrev, men hvor er nu smerten og længslen? Nu er digterne på færre midt i trængslen. Han må have ment det anderledes, til han holdt nok af at færdes blandt mennesker. Jeg har givet mig i lag med oversættelsen, og det er rart at sidde ved. Mange kærlige hilsner fra os to, Andreas Beider. Barnebarnet Åse er et år i England og får en hilsen
fra sin 82-årige morfar. Ringkøben den 13. januar 1933. Kære lille Åse, mange, mange tak for dit brev og alt det, du har at fortælle om Westminster Abbey, hvor du hørte Christmas carols, om gudstjenesten i St. Paul's Kirken, hvor de jo bærer sig mærkeligt ad efter vores begreber. Og så den engelske plum pudding, som du har fået. Det er jo storartet. Men tag dig i agt for East End og kineserkvarteret. Jeg har tænkt mig, at I der i huset, eller andre steder i London, kunne have nye bøger, og hvis I altså har til læsning en ny roman og en samling fortællinger, som der går ry af, kunne du så ikke købe sådan en roman- og novellesamling, helst fra kineserkvarteret eller dokkerne, og sende mig dem? Det var muligt, at du kunne finde mig bøger, som jeg kunne bruge til oversættelse i denne tid. Det var svært at få enderne til at nå sammen. Andreas Beider søgte om aldersrente og digtergage, men det er uvist, om han fik den. Han levede de sidste år af sit liv relativt forarmet og flyttede med Kirstine ned til havnen i Ringkøben i et lille hus. Men poesien og litteraturen fortsatte med at fylde hans liv. Hans kærlige breve til familien var altid fyldt med litterære citater og henvisninger. Andreas Beider døde i 1935, 84 år gammel, og blev begravet i Ringkøb. Hele livet er poesi. I sorg, glæde, gråd og smil, i stort og småt. Og det er digterens opgave at gøre dette klart for alle, så de kan se og forstå det. Andreas Beider. Jeg forlader sommerlandet og min fortælling om Andreas Beider, som jeg nu kender lidt mere. Jo flere spor jeg fandt fra hans liv, jo mere holder jeg af ham. Hans drømme og skuffelser, hans livsvilje og håb, og at han ikke gav op. Så begynder jeg min rejse hjemad igen og følger vejen.